Jeg har sat op til at lave en glat profil i et stykke fyrretræ. Jeg har spændt fyrretræet fast på brættet, og jeg har lagt profiljernet ind her. Og nu kan man så køre profiljernet op og ned, og man kan køre brættet frem, eller profilet frem og tilbage. Og nu stiller jeg så ned, indtil vi når til overkant 3. Når man starter, så kan man tage cirka en lille millimeter spån. Og så kører man tilbage. Når jernet begynder at få mere fat, så kan man ikke tage så stor en spole mere. Og det vil sige, så tager det længere tid at komme nedad. Nu er den blevet færdig sådan da, og man kan se, hvad udfordringen er ved fyrretræet. Der er små oprifter, der er mange hak i, selvom det er en glat liste, så springer den alligevel lidt. Det skyldes formodentlig, at den ikke har siddet helt fast nok på brættet.